Vi har jo fået nogle nye naboer. Borgernes Hus derovre. De havde gang i noget post-it røgsignaler, så jeg tror, vi svarer tilbage. Velkommen til Jysk Fynske Mediers udviklingsafdeling. Jeg hedder Michelle, og jeg er fuldstændig udvikler. Og jeg hedder Christian, og jeg er projektleder her. Lige nu der befinder vi os på ansalen på Banegårdspladsen i Odense. I hele det område, vi har her, der har vi vores Kodos-team. Det er dem, der sidder og udvikler på vores CMS og sørger for, at det hele er up to date. Og der er et kæmpe projekt undervejs lige nu, så de har meget travlt. Jamen, det er jo min plads, det der. Og jeg sidder primært med Google Gratis, som vi også driver her fra huset af. Og vi har også en forholdsvis stor afdeling i Google Gratis nu med udviklere. For vi har etableret et kæmpestort nyt team, som PT har fokus på at omskrive faktisk hele Google Gratis-sitet. Så det er faktisk vores hovedfokus lige i øjeblikket. Vi er rigtig gode til at finde på ting uden for arbejdstiden, som vi gør sammen. For eksempel så har vi diplomet her fra DHL-stafetten. Som du kan se her, så prøver vi at gøre rigtig meget ud af at personligt gøre det hele lidt mere. Så vi har vores babybilleder på væggen. Som er et forsøg på det. Jamen, jeg er lige her. Det er faktisk meget der ved siden af med den røde flyverdragt. Som udvikler, så er det fedt, fordi vi får lov til at arbejde med de nyeste teknologier. Vi får lov til selv at være dem, som sætter dagsordenen for, hvad det er, vi godt kunne tænke os at lave. Folk, der virkelig sidder med hænderne i mulden, de bliver også hørt. Hvis jeg skulle vælge én ting, der var det bedste ved vores arbejdsplads, så er det helt klart kollegaerne.